Vi er stadig i Karibien. Vi er på en lille ø, der hedder Carriacou, der ligger i Granada-området. Vi har været i det her område, ikke på øen her, men i det her område i snart 1,5 måned. Vi har ret svært ved at komme herfra. Ja, først på Granada, og så nu herfra. Du spiller vejret også i bus. Ja, vi kom hertil for lidt over en uge siden, fordi vi ville opleve karneval her på øen. Og det var meningen, at vi kun skulle blive hængende et par dage, men som man måske kan fornemme, så er der ret kraftig vind og ret kraftig modvind. Vi vil gerne til Martinique. Og som det ser ud nu, så kommer vi til at sejle ret meget modvind. Temmelig meget. Og store bølger. Og store bølger. Så, men søndag? Lige nu er planen, at vi tager afsted fra over morgen og lander på Martinique efter cirka et døgn. Måske småsøsyge, men det er okay. Vi har vendet os helt vildt meget til det her skønne liv, hvor vi har tid og ro, og hvor vi er sammen hele tiden. Og vi har mødt helt vildt mange rigtig gode mennesker på andre både, andre sejlere. Ja. Det kan være svært at være styret af vejret. Det kan være svært at lave en plan, og så tjekker man vejrudsigten, og så er alt kastet op i luften igen. Ja. Ja. Det arbejder jeg stadig med at skulle vende mig til. Ja. Til gengæld har vi taget en beslutning siden sidst. Det har vi. Vi har besluttet, at vi bliver på den her side af Panama-kanalen. Og så tager vi den sydlige del af Karibien, nu her inden orkansæsonen. Og så i orkansæsonen, så sejler vi til ABC-øerne, som ligger nede ved Sydamerikas nordlige kyst. Og så sejler vi videre over til Centralamerika, uden at gå igennem Panama. Og så når orkansæsonen er overstået, så sejler vi tilbage til Karibien. Ja. Vi har besluttet, at det, der betyder noget for os ved at gøre det her, det er, at vi har tid. Og hvis vi skulle gennem Panama-kanalen ud i Stillehavet, så ville vi skulle skynde os. Så det var en svær beslutning, men det er ikke, ja, det var rigtig svært for mig. Jeg ville meget gerne i Stillehavet, men det må komme senere. Kommer på det tidspunkt. Hvis man sidder derhjemme og tænker, det kunne da være meget fedt at hive et år eller 2 ud af kalenderen og sejle rundt med sin familie, så gør det, mand. Ja, bare kom det er fedt. Det er mega fedt. Det holder. Afsted. Afsted med.